Hej, mit navn er Patrick Vigoni. Jeg er 16 år gammel, og jeg kommer fra Brande. I min fritid der spiller jeg badminton, og jeg er meget sammen med vennerne. Lige nu går jeg på Hellebjerg Idrætsefterskole, hvor jeg får dyrket en masse sport, fordi det er det, jeg elsker. Jeg er meget udadvendt, og jeg elsker at have det sjovt. Grunden til, at jeg gerne vil til USA, det er fordi, at de har deres egne regler, og de siger lidt fuck janteloven. I Danmark kommer du i folkeskole som 5-6-årig. Efter det der kommer du i 10. klasse, eller du kan vælge at tage et år på efterskole eller på gymnasie. Derefter kan du tage på universitetet. I Danmark lever vi i et demokratisk samfund. Det vil sige, at det er borgerne, der bestemmer, hvem i regeringen de vil have ind og ud. Vi betaler også meget skat, og det gør, at vi kan komme gratis til sygehuset, hvis der er noget galt, og vi kan komme gratis til tandlægen osv. I Danmark har vi mange forskellige nationaliteter. Det vil sige, at vi er en subkultur. Alle mennesker har forskellige personlighed, men jeg synes generelt, at vi er gode til at tage imod folk. I Danmark er vi blevet kåret til at være verdens gladeste folk. Altså, vi har det gladeste folkefærd. Danmarks største attraktion, det er den lille havfrue, som står ved Københavns Havn. Den byder rejsende velkommen, når de kommer ind ved skibene. Den har flere gange været væltet og fået hovedet choppet af og sådan noget. Men alt i alt så har den det stadig fint, og den har været under reparation rigtig mange gange. Folk kommer langvejs fra for at se den, og den er rigtig populær. Af topatleter, som I måske har hørt om, som kommer fra Danmark, der har vi Caroline Wozniacki blandt andet. Hun har vundet 18 WTA-turneringer, og hun har vundet for over $12 millioner i hele sin professionelle karriere. Hun har været nummer 1 2 år i træk i verden. I Danmark har vi meget varierende vejr, og vi ligger i den tempererede klimazone. Vi har rigtig mange regndage om året, det vil sige, at det regner rigtig meget i Danmark. Men om sommeren har vi også tit sol, og om vinteren har vi også rigtig meget sne. Danmark ligger i Nordeuropa og er en del af Skandinavien, sammen med Finland, Norge og Sverige. Vores placering på de tektoniske plader er rigtig god, fordi vi ligger ikke i kanten, så vi er sikret mod jordskælv og diverse katastrofer, der kan ske. Lige nu går jeg på Hellebjerg, og jeg har cirka været her i 2 måneder. Jeg har fået en masse nye venner, og det er en pissefed oplevelse. Næste år regner jeg med at tage til USA, og det glæder jeg mig til.